Der var engang en bamse, der hed Thea. Hun forklædte sig selv hele tiden. Hun var sådan en drag, men nogen sagde, at hun var en isbjørn. Det ved man aldrig. Men en gang så tog hun sin hætte af, og så var der 5 folk, der sad og kiggede på hende. Og hun var en isbjørn. Altså det er bare lige et problem. Er en isbjørn overhovedet hvid, eller er den orange, eller er den gul, eller er den grøn? Det ved man ikke. Det sagde nogle rumvæsener, den var. Jeg tror altså, den er hvid. Nå, men det sådan, at hun tørte ikke at have, at folk kiggede på hende. Så derfor besluttede hun for sig at tage en hætte på, som den var som for evigt. For alle drillede hende med det, at hun var en anden farve i huden. Hvid, og alle andre var grønne, fordi rumvæsener var grønne. Og hun levede lykkeligst til hendes dages ende.